different. Vi er taget her til København for at finde ud af, om folk på noget tidspunkt er kommet til at generalisere muslimer og indvandrere i Danmark på grund af nogle handlinger, som andre muslimer, terrorister måske, har gjort nede i Mellemøsten og andre steder, som for eksempel i Danmark. Har du nogensinde fanget dig selv i at generalisere muslimer i Danmark i forhold til nogle handlinger, I har noget andet? Overhovedet ikke. Jeg har gode venner, der er muslimer. Man kan jo ikke se det på folk, men det ved jeg, han er. Han har Koranen liggende i frisørsalongen. Har du nogensinde fanget dig selv i at generalisere muslimer i Danmark på grund af nogle handlinger, som for eksempel nogle i Mellemøsten har gjort for IS? Nej, det har jeg ikke. Er du ved uheld nogensinde kommet til at generalisere nogle muslimer i Danmark på grund af nogle handlinger, som folk som IS har gjort nede i Mellemøsten? Nej, det synes jeg ikke. Det prøver jeg at lære folk, der gør det. Jeg tænker så. Er du nogensinde kommet til at generalisere muslimer i Danmark på grund af nogle handlinger, som folk som IS har gjort nede i Mellemøsten? Man er begyndt at tænke anderledes over det på grund af, fordi der har været terror her i Danmark, ikke? Men altså, når vi rejser. Er I nogensinde kommet til sådan ubevidst at generalisere nogle muslimer i Danmark på grund af nogle handlinger, som folk som IS har gjort nede i Mellemøsten? Ja, det er jeg nok faktisk. Nu er de kommet med toget fra Aarhus, så der sad jeg lige ved siden af tog, og tanken strejfede bare det lige. Men man bliver også lidt flov bagefter, fordi at det er jo en generalisering. Men der er også sket så mange forfærdelige ting efterhånden, at det er måske ikke så mærkeligt, at man kommer til det. Det er bare også lidt ærgerligt. Altså, jeg vil ønske, at jeg kunne sige nej, men det kan jeg ikke rigtig. Men det har jeg nok gjort, ja, ubevidst. Og ja, man skammer sig lidt bagefter. Eller meget. Ja. Tak. Er du nogensinde kommet til at generalisere nogle muslimer i Danmark på grund af nogle handlinger, som folk som IS har gjort nede i Mellemøsten? Jeg tror, at de fleste danskere er kommet til at generalisere muslimer uden at kende dem, men det er bestemt noget, at jeg er kommet til at være mere bevidst om i forhold til muslimer, som måske har slået noget op på de sociale medier, hvor de er utilfredse med det her emne omkring IS.